Florida er kendt for sin specielle natur, sine vilde temaparker og sine fantastiske, flotte, kridhvide sandstrande. Det er også her, man finder nogle korte, men flotte køreruter og muligheden for at slutte ferien af med et krydstogt. Floridas natur er helt fantastisk og helt speciel i forhold til resten af USA. Et af de bedste og mest populære eksempler er Everglades. Everglades er jo et stort sumpområde, der ligger i faktisk hele den sydlige del af Florida. Man sejler rundt, og en af måderne at sejle rundt, det er på en airboat, hvor man ikke kan sige, at man sejler. Man flyver nærmest hen over vandet med høj fart, og man sætter med høreværn på. At suse hen over vandet med en 40, 50, 60 km i timen nogle gange, mens det er, at naturen suser forbi dig, det er noget helt specielt. Altså en af de strækninger, der er rigtig sjove at køre med alligatoren, det er jo, når man kører fra vest til østkysten, lige nord for Everglades. Så kan man være heldig at se, at de ligger simpelthen langs vejkanten. Og hvis man ikke sådan lige kan se dem med sit blotte øje, når man kører der, så er det værd at lige køre lidt over og kigge ned. Der er sådan en vandreservoir, der faktisk følger vejen hele vejen over til Miami. Og der ligger de altså nede. 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1... Temaparkerne i Florida, de er meget centralt placeret omkring Orlando. Cirka 45 minutters kørsel øst for Orlando, der finder man Kennedy Space Center. Og det er her, hvor der igennem mange år er blevet sendt rumraketter op fra den amerikanske østkyst. Den fungerer ikke som værende opsendelsessted længere, men man kan stadigvæk komme ind og besøge den. Og shuttlebussen, jamen, den kommer forbi blandt andet opsendelsesstedet. Den kommer forbi NASA's kæmpemæssige bygning, hvorfra NASA selvfølgelig stadigvæk har hovedkontor. Kennedy Space Center, men der har man mulighed for blandt andet at få et indblik i historien frem til den dag, hvor Discovery-rumfærgen blev sendt afsted for sidste gang. Derudover jamen, så kan man komme ind og selv lege astronaut i forbindelse med de her mange simulatorer, som står inde i parken, hvilket er en helt fantastisk oplevelse. Man føler lige pludselig, at man flager rundt op i rummet i flere kilometers højde. Og på den måde, jamen, så kan man få stillet sin lyst til at prøve at lege astronaut for en enkelt dag. En fantastisk oplevelse. Efter min mening, så finder man de absolut bedste strande i USA. Den finder man langs vestkysten i Florida. Strækning fra Sarasota ned til Sanibel Island, videre ned mod The Keys. Det er kridhvide sandstrande. Når man går i det, så lyder det fuldstændig som kartoffelmel. Det knirker, og vandet er varmt, og det er noget helt andet end på østsiden, hvor det jo er Atlanterhavet. Det er meget mere sådan bounty-agtigt. Det er ligesom at stå midt i Karibien, men den grænser også ud til den karibiske kyst. Og man har mulighed for at bo direkte ud til strandene, og derved vågner man op, sætter sig ned og får morgenmad og kigger direkte ud på stranden. Så på det område, jamen, så finder man ikke bedre strande i USA, efter min mening. Florida Keys er jo en masse øer, der slutter med Key West. Overseas Highway er den highway, der binder Florida sammen med Key West. Det vil sige, det er 42 broer, der går ned til Key West. Det er en ensporet motorvej med en helt fantastisk udsigt, som jeg tror ikke, man oplever det andre steder i verden. Fantastisk køretur. Flot sceneri. Jeg synes, det man skal huske, hvis man kører derud, det er at lave nogle afstikkere ned ad nogle veje. Finde nogle små hyggelige restauranter, nogle udendørs steder. Altså, der ligger nogle perler uden lige dernede af. På The Keys har man store muligheder for at komme ud og snorkle, og det skal man unde sig selv, når man er i området, for det er det helt rigtige sted at komme ud og snorkle. For 14 dage siden, da vi selv var dernede, tog vi en snorkletur ud i Golfen. Jeg så rigtig mange forskellige fisk og skildpadder og kæmpe oplevelse. Man kan også komme ud og svømme med delfiner. Det er en helt fantastisk oplevelse at svømme rundt med delfinerne, og det skal man næsten tage med, når man skal derned over.
Om dagen der er det hele marinelivet, synes jeg, der er værd at tage ned og se. Tag dem eventuelt med ud på sådan en Blue Marlin-tur. For det er en af de der oplevelser, man bare kan leve højt på rigtig mange år efter. Mange gange så synes jeg, man skal gribe de der ting, når man er der. I Fort Lauderdale og Miami er der afsat til nogle fantastiske krydstogtsferier. Enten så kan man sejle ud i det mexikanske, eller også kan man sejle ud i det karibiske øhav. Der er et hav af muligheder dernede fra. Florida er helt klart krydstogtstaten nummer 1. Krydstogt findes i alle længder, altså lige fra en 3-4 dage til 1 eller 2 uger. Efter en rundrejse kan man tage et par dage og tage afsted på havet og få resten af turen til at bundfalde sig lidt og nyde omgivelserne ombord. Og det er tit og ofte billigere end at blive land på et førsteklasses hotel. Det er bare, i stedet for måske at tage en badeferie på land, jamen så er det bare sol og afslapning på vandet.